Hvad så der, Nufi her, og jeg er klar med noget mere Skywars Insane Mode, og vi skal lige rolle nogle solo. Vi increaser lige her, hvordan gør vi det her? Five wheels, vent, hvordan? Increase, maximum roll, er det sådan nu så? Det er det, fantastisk. Vi har nemlig maksimal antal souls, man kan have, 100 ud af 100, så jeg tænker, vi tager to af de her rolls her, hvor vi roller fem af gangen. Og så burde vi jo komme af med dem, og vi får en lime case, vi får redstone master case, det er ikke noget jeg er til i hvert fald, redstone. Tree case, scout kit team og mining expertise. Det er noget rigtig lort. Vi vil gerne have noget nyt, noget vi kan prøve i dag. Det kunne være fedt med et kit, som vi kunne prøve. Noget helt nyt. Vi prøvede TNT-kittet sidste gang, og det virker rusher rank. Det er så ranked, og det er mining expertise også. Og knowledge kit, eller knowledge perk solo. Og medium bag of coins, det er jo noget lort. Og armor perk ranked. Hvad kan vi ellers? Kan vi, hvordan shop? Og så tager vi soul upgrade, og så tager vi 50, og sådan der. Og så lad os da bare rulle noget mere, fordi jeg tænker, at vi skal virkelig... Det kunne være fedt, hvis vi fik et kit, som vi ikke har. Som vi kan prøve. Et nyt kit, som er fint. Vi vil gerne snowman kittet, det skal jeg da ikke sige nej til. Det var vi tæt på at få, det tror jeg. Men det her, det tror jeg til gengæld ikke er så godt. Russia kit mega, eller Russia perk mega. Og armor kit, og... Mining expertise mega. Ikke helt godt, men vi har en chance mere. Og lad os se om hvad der sker ved det. Og forhåbentlig, som sagt, så får vi et kit, som vi ikke har kendskab til i forvejen. Og vi får en nether cage, vi får en small bag of coins, vi får arrow recovery, og vi får healer kit team og medium bag of coins. Ikke særlig godt. Jeg tænker, har vi nok måske igen til noget mere. Vi er nok til sådan en der, og vi er næsten nok til sådan en der. Det har vi ikke helt. Så jeg tænker, at vi gør sådan der. Sådan der, og sådan der. Og sådan der. Sådan der. Så har vi altså, wow. Holy macaroni, det vil vi ikke have noget af. Vi skal ikke. Sådan der. Perfekt. Jeg skal lige have en hånd fri. Sådan der, bum. Mere roll, roll, roll min båd. Kom så. Giv os noget, vi kan bruge til noget. Giv os noget nyt og anderledes. Giv os et clean rull, fordi ruller den baglæns nu. Small bag of coins. Sky cage. Wow, det er nok det ultimative lort der. Small bag of coins. Cloud cage. Mist cage. Hvad er det for noget skrald? Vi roller og roller igen. Og det er sidste rulle det her. Og så skal vi ind og spille. Og så må vi jo se, hvad vi har at gøre godt med. Om det er noget, vi kan lide. Højst sandsynligt ikke. Vi får small bag of coins, vi får healer kit team, og vi får small bag of coins og small bag of coins. Hooray! Hooray! Fantastisk, fantastisk, fantastisk. Nå, det var noget rigtig, rigtig møg det der. Nok om det. Nu må vi se, om det også bliver noget møg, når vi skal ind og spille, eller om vi kan gøre det noget bedre, end roller-roller-fyren kan gøre. Så, vi prøver i dag at få en kanonstart. Hvis I forstår, hvad jeg mener, så... Så er det fordi, at vi har en kanon, og den vil vi prøve at fyre af. Og jeg vil advare mod, at det her ikke er gået galt. Så fordi jeg taber den første her, så lad være med at slå væk. Fordi det her, det bliver stort. Det bliver et sats af dimensioner. Og det kan godt være, at det går frygtelig galt. Det kan også være, at det går godt. Det er jo lidt det, jeg håber på. Men det kunne godt være, at det er nok ikke så store udsigter til. Men vi prøver i hvert fald at sætte den. Okay, vi kom ikke helt ind. Men vi kom rimelig langt ind, vil jeg sige. Ud med dig. Ud med dig, mate. Ud med dig. Okay. What? Okay, nu har vi fløjet i dag. Det var ikke en kanonstart. Eller det var en kanonstart, men det var ikke den start, vi havde håbet på i hvert fald. Men vi prøvede, og vi kom næsten hele vejen ind til midt. Så hvis vi kan time det lidt bedre, så kan vi komme hele vejen. Det kan godt være, at vi prøver det i løbet af den her episode igen. I et andet, med et andet map. Men for nu, så tror jeg, at vi prøver at vende lidt mere sikkert. Måske. Vi fører noget ud af det, men stadig med rush og god energi. Nå, back to normal. Lad os prøve noget. Lad os prøve ecologist, fordi så kan vi hurtigt bygge over. Hurtigt få et kill måske. Kan vi faktisk få rigtig hurtigt her. Sådan her, hurtigt kill.
Kelly McMitty. Og Ecologist Kittet, det er faktisk okay til det her, vil jeg sige. Sådan her. Bum, hurtigt, bare tage de ting vi har brug for. Speed Poison, det kan vi godt bruge. Sådan der. Hopper du herover, mate? Kommer du herover? Hvad var det jeg hørte? Hørte en der spiste. Frem her, brrrrrrrrrr. Sådan her, ud med dig, mange tak. Og over her, på min egen ø igen. Whoopsie-dopsie-do. Og har du slugt en flue? Det har jeg ikke. Jeg har en gang, tror jeg, men ikke nu. Ikke lige nu. Øj, power 3, hold da kæft. Kunne måske godt lige have brugt at kigge i sin egen keys først. Og diamond booties, sådan der. Swiftness. Sådan der. Kan vi godt bruge alt det her. Bestemt. Hvad med dig? Hvad laver du? Jeg har en power 3 bue. Jeg kan bare ikke ramme. Det er et stort problem. Og du dør sgu da nu. Sådan der. Hop du bare derned, du. Du skal nok få det kill. Sådan der. Jeg skal nok også skubbe en af jer ud. Og det gør jeg der. Kom så. Please. Nej, for satan. Ryg ud. For Helgoland. Der er vi to spillere tilbage. Og jeg kommer over til ham der nu. Jamen bare sæt mig på plads her. Ah, fuck mand. Så kommer jeg for sent i den her battle. Men kan jeg klare det alligevel? Det kan jeg da. Vi vinder den. Woohoo! Vi vinder den, og vi er videre til næste map. Lad os håbe, vi spiller det igen. Det er så fedt et map. Okay, vi prøver at bygge hurtigt ind. Vi beholder cannon og kit nu her. Eller vi tager cannon og kittet her. Og så lad os håbe på, at vi kan komme hurtigt ind i midt her. Bum, bum. Der er en der prøver på noget. Og det kan du godt glemme, mate. Det er min midt. Sådan der. Og hurtigt op her. Bum, elum. Masser af gode ting her, synes jeg. Det ser fint ud. Sådan her, på med dem her, og sådan der, bum, bum, ind i midt. Du kastede nogle ting ud, men du kastede ikke efter mig. Det er jo perfekt, sådan der, det er sådan, det skal være, mate, that's the spirit. Sådan der, og op her, bum, bum. Kom nu, op med mig. Woohoo, løb for satan, løb. Og det er det fede her, når man har den her. Okay, sådan der, regen. Åh, shit, op, en op, ind. For satan, kom så. Hvem blev ramt der? Der var en efter mig eller hvad? Nå, ud med dig. Ud med dig, mate. Ud med dig. Jeg har ikke lyst til at slås med dig. Du skal bare ud. Jeg tænker bare, det er det bedste for vores begge to, hvis du bare ryger ud, ikke? Ikke også din tosse. Guldæbler. Det kan vi godt bruge nu. Okay. Hvor mange spillere er tilbage? 6. Det er stadig et højt antal, må man sige. Sådan her. Guldæbler. Pil. Power 3. Holy fuck. Sådan her. Tror jeg ikke, at jeg vil kigge mere på chests. Tror jeg mere, at vi kigge på ham her. Og få ham ud. Jeg skal også lige passe på rundt om mig. Var der en, der skød en ned der? Tror jeg, der var. Har vi noget potion? Vi har noget mere potion end det her. Det er også ganske udmærket. Lad os bare gøre det. Den der. Skrot ind. Det virker altså ikke, mate. Det skal du lade være med. 3 spillere tilbage. Den ene er derovre. Har man styr på. Så skal vi lige spotte den anden her. Deroppe, han er oppe i 3 top. 3 top, då. Jeg ved ikke, hvad han laver. Men han må se de pile der, det gør han også. Okay. Sådan der. Okay, jeg tror, jeg lader dem komme ind til mig nu. Fordi det her, det kan vi ikke... Kan vi ikke blive ved med. Kan vi ikke blive ved med. Det er ikke en holdbar løsning. Så vi stiller os her. Sniper vi ham her udover, når han kommer. Bop. Oj, shit. Ej, han er langsom jo. Jeg ved ikke, hvorfor den han kan reagere så langsomt. Falder han ned? Falder han ned? Ja, tak. Stærkt. Og ham derovre. Ham kan vi måske godt også ramme. Sådan der. Tænker jeg, vi kan. Oj, den havde ramt ham. Kan vi ramme ham igennem der? Hvordan er det med det lille hjørne der? Kan man godt ramme igennem, mener jeg. Lad os bare skyde. Så bare håb, hvor den lige pludselig titter frem. Det gør han der. Titter børge, siger han. Og jeg skal bare have en ender på. Så gør jeg det af med ham. Ud i siden her.
Øj, den har ramt ham. Okay, kom så. Kom så med den enderpøde, altså. Sådan her, vi kan. Jeg tror måske, jeg ved ikke om jeg prøver at eksplodere. Nej, jeg kan ikke eksplodere ham, når han er så højt op. Vi bliver nødt til at vente på enderpøde. Det er ærgerligt. Jeg løber simpelthen ikke over og tager chancen. Nu vinder jeg krat af den her. Jeg skal ikke være ham, der giver mig her. Ud med dig. Kom så. Fald ud for satan. Han får i hvert fald mange pile. Jeg har fodret ham lidt her, vil jeg sige. Det er også okay. Det skal også til. Det skal være en fair fight, mere eller mindre. Sådan der. Chests. Flere af dem her. Og guldæbler kan vi godt bruge. Blaze. Kan du ikke? Gør noget, Blaze. Gør noget. Bang. Sådan der. Gør noget. Jeg skal sådan set bare bruge en enderpearl. Og så vil jeg se mig tilfreds. Sådan der. Tak. Og det er fint. Det ser udmærket ud. Sådan her. Sådan her. Og smider vi bare to. Det er fint. Kan vi godt gøre. Kan vi godt gøre i disse krisetider. Sådan her. Blaze, hvis du rammer dem her nu, så bliver jeg rigtig sur. Og meget ked af det. Meget skuffet. Sådan der. Han er der. Han er der stadig. Den der, hvor er han? Han faldt ikke ned i hvert fald. Kom så. Lad os nu få ham, for satan. Okay, nu tager jeg ham. Nu er jeg ligeglad. Nu går jeg bare på ham. Tak. Kom så, please, ikke fald ud. Jo, du må gerne falde ud. Jeg skal ikke falde ud. Stærkt. Sådan. Sejr til mig, og jeg tager et spil mere. Okay. Jeg tænker, her prøver vi at eksplodere i en eller andens ø. Og jeg tror, det bliver ham derovre. Det bliver lige den, der er mest uopmærksom her. Hvad har vi? Vi har en power 1 her, så vi får et våben et eller andet sted på øen. Men det er vi ligeglade med. Ej, det er vi faktisk ikke. Vi vil gerne have et våben her. Kom så. Forhåbentlig er der en af dem, der enchanter noget. Sådan der. Stærkt. Sådan der. Vi er iron held her. Vi har jo ligesom brug for nogle blocks, kan man sige. Vi har brug for nogle blokke. Og det er der masser af hernede. Det var rigtig dumt, vi ikke gjorde det før. Vi ikke tog dem. Okay, men vi skal stadig have eksploderet en ø. Kom så, mate. Kom over. Kom nu. Jeg kan også bare skyde dig. Sådan der. To gange. Tre gange. Og så er der lige en spawnet silverfish her. Det er jo perfekt. Sådan ud med dig. Ham skubbede jeg simpelthen helt derind. Hold da op. Okay. Den her. Hvem er det så, vi skal eksplodere? Det er ikke nogen. Det er også okay. Behøver vi ikke. Vi er stærke nok selv. Til at klare os. De kunne nok godt skubbe mod lige nu. Gør de bare ikke. Stærkt. Stærkt, mate. Tak fordi du lige hjalp mig der. Stort tak. Okay. Sådan der, ud med dig. Vil du ikke bare ud? Vil I ikke bare falde ud, en af jer? Øj, ham der, han hoppede ud selv. Stærkt. Og ham der, han skal bare... Hvor mange pings skal han have mere? Han skal ikke have særlig mange. Og jeg rammer rigtig godt lige nu. Det er rigtig fornuftigt, det her faktisk. Det ser rigtig fint ud. Hvor mange feet? Det er kun også du igen, eller hvad? Kom så, ud med dig, mate. Ud med dig. Nogle vil mene, han ikke er min mate. Andre vil mene, han er. Jeg vil mene, jeg skyder ham ud her. Nej, det gør jeg ikke. Okay, har han flere tilbage? Han har masser af snibbold tilbage. Okay, det er et problem, det her. Skal vi lave TNT-eksplodunten her, eller hvad? Hvad er vi ude i? Shit, mand. Vi er ude i, han har flere pil end mig tilbage i hvert fald. Kommer når han mindst venter det, og det gør det her. Oj, shit, der ventede han det mindst åbenbart. Det var i hvert fald der, hvor jeg kom frem og viste mit ansigt. Kom så. Yes, victorious. We are victorious. Okay. Når det er spændende gang om i gang. Fordi vi er først inde. Velkommen til. Ja tak, der kom de. Okay, når det her spil går i gang, så bygger vi... Ej, vi bygger over til naboen. Det skulle vi have gjort, hvis vi boede derovre. Jo, vi kan godt bygge over. Er det der også en nabo? Er det en nabo, vi har der? Det er en nabo. Så der prøver vi altså lige noget cheeky-cheeky her, hvis vi får en power... Ikke noget power. Jo, vi kan da godt lige bare lige power ham ud her. Powerhouse. Vi kan også bare gøre sådan her, ikke?
Og det var lidt det, jeg var ude i. Det var, at vi bygger op, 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 op. Sådan her. Og hen. Sådan her, kom så. Lidt mere. Og sådan der. Og så hopper herhen. Og så sidder herop. Og så simpelthen bare sætter en sådan en der. Og så bare... sådan der. Hvad laver han? Han laver ikke en skid. Og dø. Mate, dø. Og så gør vi bare sådan her. Bam. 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 Og fald ned. Sådan der. Stærkt. Det var en fin start. Det var udmærket. Ganske udmærket. Prøvede lige at springe ham. Det virkede ikke så godt. Men, men vi fik ham ned på low. Så det var fint. Så vi får sprængt en masse TNT, må man sige. Hold da kæft. Det er en god dag. God dag. God dag, hvor vi springer masser af TNT. Det er altid lækkert. Altid lækkert med en masse TNT her. Vi har stadig vores powerbue her. Bum. Power 3. Rigtig god. Rigtig fin. God fin, som man siger. Jeg tænker måske, vi gør noget lidt drastisk her. Laver en TNT-kanon her. Bum. Sådan der. Og så sætter vi os altså herover og sætter os lige noget vand. Nå, det virkede ikke så godt, tror jeg. Det var meningen, at den skulle have flået hele vejen ind til ham. Men det var ikke vejen frem i hvert fald. Lad os gøre sådan her. Kom så. Ud med dig. Skal du lige ryge helt ud også? Kan du godt. Godt tage den hele vejen ud, tænker jeg. Sådan der. Okay, hvad har vi? Vi har en power 1 her, og vi skal bare have... vi skal bare sådan en... vi skal have det svært ned også, selvfølgelig. De her to må gerne være ved siden af hinanden. Skal den her bare være her? Sådan der. Han er gået ind i midt. Perfekt. Skal vi komme afsted også? Skal vi ikke bare komme afsted, synes I? Det synes jeg i hvert fald. Vi skal afsted nu. Der er 5 spillere tilbage. Vi har fået dræbt en allerede. Så lad os se, om vi kan komme ind og få dræbt nogle flere. Tænker jeg. Det er en fin måde at gøre det på. Sådan her. Løb tilbage. Frem. Lige sætte på blocks. Sådan der. Det behøver ikke at være det kønste i verden. Men kan jo næsten ikke lade være. Okay. Sådan her. Hej. Hej. Vi kan ikke ramme nogen af os. Vi er skide dårlige begge to. Så det er perfekt. Okay. Ham der, han føler, at jeg går ondt. Og det var altid rart, når de så flygter. Ups. TNT. Fire in the hole. Fire in the hole. Og der fik du andre tanker, hva'? Der kiggede du på TNT'et, du. Kan jeg gøre det af med dig? Det kan jeg da nemlig godt gøre. Okay. Jeg har så til gengæld brug for noget liv. Du havde et rigtig flot chestplay, synes jeg. Kunne godt tænke mig. Sharpness 1 havde du også. Og så brugte du alligevel noget lort. Det er flot. Stort tak for det. Ja, der er jeg så død, vil jeg sige. Der er jeg 100% død. Jeps, jeg er død. Eller hvad? Kan jeg tage en med mig? Jeg kan tage en med mig i faldet. Nøj. Okay, nå. Vi blev nummer 3 der. Vi tager et spil mere. Nå, vi har vundet på det her med en gang i dag, så lad os se, om vi kan gøre det igen. Vi går til Ecologist land, så vi tager lige hurtigt sådan her. Og det får vi noget armor, så vi behøver ikke at koncentrere os om det mere. Det er fint. Fint for nu. Ham derovre, han vil så koncentrere sig om os, tænker jeg. Måske, så må han gøre det. Så må vi dø. Vi skal nemlig hurtigt ind. Man skal vælge sin kampe. Det der, det er ikke en kamp, vi skal vælge. Så må vi bare hoppe videre. Håbe på det bedste. Frygte det værste. Men vi vinder jo den kamp, og jeg er ganske tilfreds her, må man sige. Sådan her, guldæbler, speed, masser af det. Speedpots, speedbarn. Jeg ved ikke, hvorfor sagde du? Wow, der var en der. Hold da kæft, han kom out of nowhere. Out of nowhere, du. Ved du hvad, vi gør sådan her. Nej, det kan vi ikke. Vi kan ikke bruge det. Ja. Okay, vi gør noget andet. Vi gør noget andet. Brata, svensker du. Nej, sådan der, det gør vi ikke. Sådan der, ild på ham. Swiftness, mere af det. Okay, vi løber lidt ind i hinanden her. Det er ganske udmærket. Og de der to, de slås derovre. Og jeg kommer over her. Prøver at tage nogle kill her. Eller prøver at snuppe killet her. Gør jeg måske ikke så godt. Som jeg kunne tænke mig. Jeg kunne godt tænke mig, at de enderpearls der var. Vi blev nummer 3 igen. Jeg havde nogle enderpearls, men dem fik jeg sgu ikke lige taget på hotbar. Det skulle jeg måske have gjort. Det havde en god flugt. Men ja.
Jeg glemte dem lidt, da vi havde løbet 23 gange rundt om den der stolpe der. Ja, super duper. Ecologist er perfekt til det her map. Fordi det er nemlig bare byg to blocks. Tag den her. Og så ham her, han er ude. Der, bum. Og han havde noget læderarmor. Og noget træ. Sådan der. Og så får vi noget bedre armor her. Det er helt perfekt. Sko og panties der stadigvæk på. Sådan her. Og over her. What? Det forstår jeg ikke noget af. Ved du hvad? De her øer her ligger også så tæt på hinanden. Så vi bomber den her. Vi bomber ham herover. Vi bomber ham bare, mand. Det er det, vi gør. Vi tager bare den her, og så tager vi det her. Og vi har også et våben her. Det er ganske udmærket. Det fik vi ikke her. Vi fik ikke den der. Sådan her. Bum. Over her. Og så sætter vi den her. Og så gør vi sådan her. Og så skal vi bare væk. Og fik vi ham? Vi fik ham næsten. Ej, vi fik ham ikke næsten. Han er faktisk rimelig meget HP tilbage. Men kan vi få ham alligevel? Vi fik ham. Vi fik ham. Vi havde nok ikke taget ham, hvis vi ikke havde sprunget ting og sager her. Så det var rimelig fedt. Det var fedt. Det er altid fedt, når man ser noget eksplosioner. Fik vi noget hernede? Var vi hernede og kigge? Det var vi selvfølgelig ikke. Holy moly, Magadoni. Holy moly, Magadoni. Sådan der. Og dem her på. Den her på. Og hvad havde han? Han havde ikke noget godt svær, eller hvad? Det havde han nok ikke. Det havde han nok ikke så. Okay, ind med os. Sådan her. Ganske fint. Ganske udmærket. Pænt. Mere TNT. Altid brugbart. Ved du hvorfor det er brugbart? Fordi vi prøver noget her. Sådan her, og så bare løb. Og så ser vi altså en flot eksplosion her. Sådan her, og så hop. For satan, 1 HP. Det var tæt på, at den dræbte ham. Men det gjorde den ikke. Det var ikke... Det var ikke TNT'et, der dræbte ham der. Det var simpelthen bare mig, der var et bæst. Ja, så meget et bæst, man nu er i disse tider. Havde han noget godt? Det ved jeg ikke. Vi er også lidt ligeglade nu. Er der flere tilbage her? Ja, jeg tror, at alle sammen er herinde. Jeg tror faktisk, alle sammen er herinde. Vi gør lige sådan her. Så skal vi lige have den her, og den her væk. Den får ikke brug for. Protection 1. Og sko her. Uha. Lækkert. Vi har sådan her. Sådan super. Og jeg tror, at vi bliver ved med vores lille TNT... TNT-lej her. Jeg tror faktisk, det er okay. Eller hvad? Jo, det er det. Vi bliver ved. Hvis vi kan. Hvis vi får lov til det. Gør vi det? Der er 3 spillere tilbage. De der 2 der, de kæmper herover. Så hvorfor ikke bare komme over og tage dem ud? 2 HP på den der. Og 16 på ham her. 16 på ham her. Han er rimelig OP ham her. Øj, hold da op. Hold da op, der skal vi væk. Åh, shit, mand. Nå. Nummer 2 blev jeg. Eller, jeg blev i hvert fald den, der dræbte næst flest. Okay, den her, den kan vi godt lave den på, kan vi ikke det? Skråt over. Er det muligt? Det er muligt. Og så oppe. Jeg tænker, vi bygger højt op, og så henover. Så prøver vi. Vi prøver. Det går ikke ud på at vinde den her. Det går bare ud på at dræbe en med TNT-kanonen. Og så derefter, så skal vi vinde. Men hvis vi bare kan få et kill her med TNT'en, eller få ham langt ned i hvert fald, så er det... så er det en vellykket mission, vil jeg sige. Hvis vi gør sådan her. Sådan her. Han går nedenunder. Ikke nu. Jeg bygger lige herud, så kan han ikke se mig. Og så lige snart den går nedenunder, så er vi klar. Kom så, gå nedenunder, mate. Gå nedenunder. Gå nedenunder, enchant. I din hyggelige hule. Kom så. Kom så, mate. Du ved, du vil gøre det. Ved du hvad, vi prøver noget nyt. Vi prøver noget andet. Åh, shit, mand, shit. Kom så, får vi ham ud også? Det gør vi måske. Vi får ham ud. Yes! Vi fik ham ud. Nå, fedt. Nu har vi også prøvet at nok med det her TNT. Nu går vi efter at vinde, og det bliver så sidste spil. Glem hvad jeg lige sagde. Det her map har jeg ventet på, fordi det her, det er simpelthen TNT Rain mappet nummer 1. Altså, der kan du virkelig... Hvis jeg bare havde fået de blocks, jeg skulle bruge, for satan. Og så får jeg bare slet ikke nogen blocks. Det er noget lort, det her. Okay. Vi fik nogle blocks her. Fint. På med dem. Sådan her. Så er vi altså good to go her, tænker jeg. Blocks hurtigt ned. Sådan her. Okay.
Helmet, for fanden da. Sådan her, kom så. TNT map number uno, tænker jeg i hvert fald selv. Det her map er, hvad for en, hvem skal vi tage? Okay, ikke ham derovre, han er klar nemlig. Det skal vi ikke have, vi skal have ham herovre. Jeg ved ikke om der er en, det er der. Okay, og ham der, om tager vi altså lige. Sådan her, stiller vi os herop. Og kom så, dø mate, dø. For filan, dø. Du må dø nu. Sådan her. Og sådan her. Og yes. Okay, der er 5 spillere tilbage. Så kan vi godt gøre noget nu. Nu har vi også nu har vi modet os nok, tænker jeg. Ej, det kan man ikke. Man kan ikke more sig nok. Men jeg ved ikke om der er en her, er der det? Hvor fanden er der flere? Der er kun en måde at finde ud af om der er en på den her ø. Sådan her. Må vi se her om der er. Oj shit mand, der blev jeg ildet, der blev jeg ildet. Åh, god diggity dang. Nå, okay, nok sjov nu. Nu skal vi vinde. Nå, nu har vi det kit som jeg har vundet mest med i hvert fald. Nu har vi, nu tager vi det på. Nu prøver vi at sådan for alvor at vinde. Det andet det har været lidt lal. Det har været lidt, vi laver lidt sjov her. Og vi prøver at springe en masse. Nu prøver vi sgu at og virkelig at tage os sammen her og vinde. Vi får et rigtig godt chestplate også. Og vi får, hvor har vi den sidste chest? Den er hernede et eller andet sted. Det der, det er meget farligt hul. Bum bum bum. Vi får også et par B, eller et par fødder. Det er også fint. Det er fint, det ser okay ud. Og lad os hurtigt gøre sådan her og få ham derud. Vi prøver ikke hinanden, mate. Vi prøver ikke hinanden. Vi lurer hinanden, men vi prøver ikke hinanden. Jeg tror han så min fiskestang. Det er ikke så godt. Eller min hvad hedder det, min æg. Vi skal jo alligevel møde sin episk fight derinde. Sådan der. Og der fik jeg ham til at få sådan noget der sprøjt på sig. Og det var jo fint. Kan vi så også få ham her? Det kan vi godt, men vi kan ikke få hans ting. Det er lidt ærgerligt. Det er selvfølgelig ærgerligt. Det er meget ærgerligt. Okay. Okay. Hvem har vi her? En der kan noget. En der ikke kan noget måske. Jeg ved det ikke. Han kan i hvert fald noget ham her. Han kan ikke noget. Han kan ikke noget ham der. Han er ude. Okay, huhuhuhui. Hvor mange spillere er der tilbage? Okay, der er ikke så mange spillere tilbage. Gør lige sådan her. Det er et våben, det skal tættes på her. Tættes på hotbaren. Det der skal nummer 3. Sådan her, bum. Okay. Altså de der to, de fighter derovre. Er alt blevet taget her? Jeg kan lige tjekke om der er blevet cleanet her. I forhold til, wow. Holy macaroni, pony. Skal vi ikke have noget af det der? Er der noget dernede, siden der er stiget? Det er der ikke. Okay, der er stadig 3 spillere tilbage. De to, de står stadig og har sin, sin fighte der. Nej, og Blazen den fighter med mig åbenbart. Den har intet med den duel derovre at gøre. Den er bare klar på mig. Jeg kunne godt prøve at gå derover, måske. Jeg ved ikke hvor meget det vil hjælpe. Jeg vil selvfølgelig kunne gøre et eller andet, men jeg tænker måske at det er sikre bare at vente på på refill. Bare håbe på noget. Har vi et eller andet? Nej, vi har ikke noget vi kan kaste med. Hvor er der chests herinde i midten? Hvor er de henne af? Det er jo dumt det der. Det er jo så dumt som det overhovedet kunne være. Sådan der. Det kunne ikke være meget dummere. Okay. Ham der over ned. Okay. Så nu er det mig mod en Blaze og en Gud. Så det er ikke så, det er ikke så fornemt som det kunne være. Jeg vandt. Han lukkede ud tror jeg. Jeg vandt. Og jeg vil sige tak fordi I har set med. Husk at smide et like og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så tjek min second channel ud, hvis I er til andre spil end Minecraft. Og jamen, så ses vi næste gang. Hej hej. Er du til andre spil end Minecraft, så tjek min anden kanal ud. Der er et link i beskrivelsen.